AAB Silkeborgs afdeling 1 består af 51 lejligheder i Frederiksberggade og på Brøndumsvej. Lejlighederne er oprindeligt fra 1942, men renoveringen er en helhedsplan støttet af Landsbyggefonden, får i dag boligerne til at fremstå som nye. Jeg synes, det er blevet dejligt, og det er blevet rigtig lækkert. Også i forhold til, hvad vi flyttede fra og kom tilbage til. Det er super. Og så må komme til en helt ny afdeling. Alle lejligheder har fået renoveret badeværelser, køkkener og etableret altaner. Desuden har 4 opgange fået en elevator, og lejligheden er blevet gjort til tilgængelighedsboliger, så ældre eller handicappede kan blive længere i eget hjem. For det er masser mere plads, og der er flere vægge væk. Og heldigvis begyndte the køkken her direkte ud til altanen. Det er lys hele dagen. Udearealerne har også fået et løft. Der er lavet små gårdhaver, og så er der lavet et gårdmiljø, der inviterer til fælles aktiviteter. Vi har også gjort det nemt, synes jeg, med at folk bare kan gå og bruge grillen, og der er kul, der henter det til vores eget brug. Ikke? Så, jo, vi har købt fælles kul, ja. Hjemme, så man bare kan tage kul. Og så. Ja, så det er nemt at sætte i værk. Ja. Og det betyder jo også, at hvis man har grillen selv med fælles kul, så kan alle komme ned og lægge deres skyde på. Så er det ikke sådan noget med, man skal spørge om. Nej, så er man bare en del af det. Ja. De små haver er også fælles og noget helt nyt for beboerne. Det er simpelthen så dejligt. Det er en idé fra en beboerhoved, som ønskede, at vi fik nogle urtehaver og noget, vi kunne plukke, når vi skulle grille og fælles grille. Så blev vi enige om at lave nogle små bede, og så kunne folk få deres egen lille have. Så det er simpelthen skønt. Der er lavet et moderne vaskerum, og så har beboerne fået en gildesal med 2 tilhørende gæsteværelser. Aktiver, der er med til at fremme fællesskabet. Nu har vi jo fået en super moderne gildesal, hvor vi kan samles og mødes, og folk kan holde en fest. Og vi har været heldige, der har været plads til at lave 2 gæsteværelser. Så os, der ikke bor så stort, vi har plads til at kan have familie på besøg. Og det er selvfølgelig sat til en pris, så vi alle sammen kan være med. Indvendigt fremstår boligerne nye, og der er skabt lys og plads. Men renovering vil også give afdelingen nye muligheder. Og som noget helt nyt, så vil vi prøve her i efteråret at starte op, at vi inviterer nogle andre afdelinger. Mm. For eksempel til noget fælles spisning, eller til, vi har snakket om, at vi skal have spilleaftener, hvor vi skal konkurrere om, hvilken afdeling, der er bedst, og få noget sjovt og ballade ud af det. Ja. Det er noget helt nyt at have, så vi kan skabe noget fællesskab også på tværs af de forskellige afdelinger i området, fordi vi er mange små afdelinger. Mm. Stedet er det samme, og vi havde også en god ånd herude før, men det er ligesom om den gode ånd, den er vokset en lille smule med, at det også er nyt, og det er noget, vi er fælles om, og nu skal vi skabe noget nyt, og haven er blevet en lille smule anderledes, og der er kommet et større fællesskab herude, synes jeg, på grund af, også fordi, at vi er nogle beboere, som vil fællesskabet, og så det er rigtig dejligt. Så det har det skabt meget af.